Du lytter til Radio 24/7, fordi det er den helt originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Jeg kan simpelthen ikke holde ud, når folk de går og spytter på gaden. Hvem går? Det er en uskyg. Uskyg. Folk de går og spytter på gaden nu om dagen, de unge herrer. Hvem gør det? De unge herrer? Unge herrer i dynejakker går og laver hakker på gaden. Det er da ikke holdt ud at se på. Ja, det her er lidt... Hold dog op. Jeg var på Christianshavn i går. Ja. Til højre og venstre. Det er, at man vader igennem et hav og spyt. Så de skulle spytte mere på gaden på Christianshavn end andre steder i byen, ja, eller? Tak. Nu holder jeg mig jo og befinder jeg mig oftest på Frederiksberg. Der går man ikke den slags. Ja. Nej, det har jeg ikke lige tænkt over, hvem der går og spytter på gaden. Og... hvorfor? Men Kirsten, er du klar? Det er de dårlige opdraget. Ja. Er du klar til at gå på? Ja. Klar. Parat. Skarp. Og nu. Live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Hvis du kommer til Danmark, skal du arbejde minimum 10 timer om ugen. Hvis regeringen ellers kunne få deres forslag igennem, meget tyder dog på, at det ikke vil lykkes at få flertal for regeringens nye integrationsudspil. Beskæftigelsesminister Henrik Dam Kristensen har ellers prøvet at stille større krav til, at de ledige flygtninge skal arbejde noget mere for ydelsen i løntilskudsjob. Det skulle have gjort det mere attraktivt for Venstre at stemme for forslaget, men det her er ikke helt Inger Støjberg. Men det er ikke helt Inger Støjbergsk nok, svarer Martin Geertsen, der mener, at 37 timer om ugen er mere passende. Det forventes heller ikke, at Enhedslisten vil stemme for forslaget, der udspillet trods alt er for Inger Støjbergsk for et parti, der nægter at stille krav til nogen, der modtager penge fra det offentlige. Således ser det nu ud til, at regeringen heller ikke får held til at føre deres politik ud i livet i denne omgang. Bare noter det som et løftebrud til. Vi skal videre, udtaler Henrik Dam Kristensen til den korte radioavis. Stadig ingen officiel forklaring på, hvorfor containerskibet Mærsk Tigris bliver tilbageholdt af iranske myndigheder. Containerskibet Mærsk Tigris blev i går bortet og tilbageholdt af iranske soldater i den persiske golf. Det er kommet frem, at tilbageholdelsen af skibet, der er udlejet til Mærsk af Rickman's Ship Management, sker på foranledning af en iransk dommerkendelse. Så er der stadig ingen officiel forklaring på, hvorfor skibet bliver tilbageholdt. Den korte radioavis har spurgt en talsmand fra Mærsk, om skibet kan være blevet tilbageholdt, fordi Mærsk er kendt for at transportere krigsmateriel for den amerikanske hær, men det mener han ikke kan være derfor. Jeg tror det ikke, siger talsmanden fra Mærsk til den korte radioavis. Ulven kommer! Efter dit barn. Hvis ulvene for alvor får slået sig ned i Danmark, så er det kun et spørgsmål om tid, før de angriber mennesker. Det forklarer Valia Justeist, professor ved Faculty of Environmental Design på Universitetet i Calgary i Canada. Når de totalfredede ulve finder ud af, at vi mennesker ikke gør dem noget, så bliver det farligt, udtaler professoren til Søndagsavisen. Hvis ulvenes tilstedeværelse accepteres af mennesker, så vil de angribe børn og svage grupper, såsom handicappede, siger Valerius Geist. Han forklarer, at ulvene starter en glidebaneadfærd, hvor de til at starte med vil angribe hunde, katte og husdyr. Det danske råvild vil hurtigt blive fordrevet, og det vil så betyde, at ulvene kaster sig over os mennesker. Professoren nærmest bønfalder regeringen om at få ulvene placeret i et menneskefrit reservat, før at det ender med en katastrofe. Hos Danmarks Naturfredningsforening tager man dog hele situationen med ophøjet ro. Vi må bare acceptere, at den fredede ulv gør sit indtog i Danmark, udtaler Maria Bishop Larsen, der er præsident i Danmarks Naturfredningsforening til Ekstrabladet. Hun anbefaler samtidig, at man forsøger at råbe, ulven kommer, hvis uheldet skulle være ude. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Ja tak, Kirsten. Så er vi ude. Hvad er det for et renneri, der er herude? Hvad? Ja, det er nogle unge gymnasieelever, der... Hvad? Hvad skal de her? Ja, de er ude og blive vist rundt. Det er forstyrrende, at de står ude bag sådan en glasrude og laver fakter og spytter. Kan du ikke bare vende ryggen til ruden der? Så? Det kan jeg da ikke. Vende ryggen til ruden? Har du overhovedet sat dig ind i, hvad feng shui er for noget? Feng shui? Er det noget, du går op i? Du ser ikke en stol med ryggen til en dør i mit hjem. Nå. Nej, men det er jo heller ikke en dør. Det gjorde jeg heller ikke, før jeg læste feng shui. Jeg blev frygt for at blive likvideret. Men det er altså også dårlig energi. Mm. Men jeg kan altid se enhver døråbning. Ja, men det er jo jeg vender aldrig ryggen til en døråbning. Men det er jo et vindue, det der. Kan du ikke sidde med ryggen til det? Og det kan man ikke skyde igennem. Jo, men
Altså, der var nogle gymnasieelever, der var ude for at se, hvordan en arbejdsplads er. Du ved slet ikke, hvor mange fjender jeg har, gør du det? Nej. Nej, det gør PT heller ikke. De nægter at give mig personbeskyttelse. Åh, vil du gerne have det? Jeg har lavet nogle kontroversielle kunstanmeldelser i min tid. Hvis Jens Jørgen Thorsen stadig var i live, så ville han dolke mig i ryggen med en hummergaffel, hvis han fik chancen for det. Åh, det må jeg nok sige. Hvad har du, ja. Hvad har du været efter der? Stor malemaleri med sin penis. Det er ærligt talt ikke særlig nyskabende. Og det lod jeg ham vide. En anmeldelse, jeg lavede i Weekendavisen. Ja. Og noget klatmaleri, han lavede. Mm. Okay. Hvad så, Sissel? Hvad er der? Jeg har bare taget et udklip med, som jeg fandt i Politikken, fra en læser, der er nødt til en kulturkanyle. Er du rigtig maskevaren, må jeg have lov til at se. Det må da være en begavet læser. Hvad står der? Tak til kulturkanylen, Henrik Øster Jørgensen, Østergade 30. Herning. Tak til den nye kulturkanyle på bagsiden. Det er rart med nogle skarpe og underholdende anmeldelser i avisen, frem for de sædvanlige tirader, hvor man på et alt for pænt og opdragende måde forsøger at beskrive, hvorfor det enkelte værk er kedeligt. Kulturkanylen går derimod lige til stålet, må det blive et fast indslag. Åh, det er da imponerende. Rigtig flot, det er da dejligt. Ja, men sådan er det jo, når man laver et stykke arbejde. Ja. Man arbejder hårdt for noget. Er det ikke noget med, at der har været utrolig mange klager af folk, der vil have det lukket? Ja, kulturinstitutionerne er jo ikke parate til, at jeg kommer ind fra højre og genopliver Hans Gevlinds minde. Mm. Men det er ikke sikkert, at du får lov til at blive som kunstanmelder, har jeg ladet mig fortælle. Nej, man kan skrive til bagsiden og på Politikken, hvis man gerne vil have, at jeg bliver. Det synes du skulle gøre. Skal jeg skrive? Ja, du vil da gerne have, at jeg bliver. Ja. Ja, for søren. Ja. Synes jeg, du skal forfatte en mail? Så skal vi skrive kære bagside redaktør. Ja. Skal jeg bare diktere det for dig? Ja, det er ikke det nemmeste. Mit navn er Rasmus Bruun. Ja. Jeg arbejder som nyhedsredaktør i Dansk Medie. Ja. Jeg skal har ikke sige, at jeg arbejder sammen med dig. Nej, det skal du ikke gøre. Nej. Jeg har med stor fornøjelse læst Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholms fremragende kulturanmeldelser på bagsiden af jeres avis, og synes, at hun skal fortsætte, fordi hun er en ny og skarp tunge i anmelder. Verden? Ja, i anmelderverden. En tiltrængt skarp tunge. Tiltrængt skarp tunge, ja. Som finder sin vej ind i kulturens sprækker. Okay. Kulturens sprækker. Godt skriver, at min skarpe tunge finder vej ind i kulturens sprækker. Ja, det kan jeg vel godt. Ej, formulerer du, som du selv vil, men ja, hvis du kan få den med, at jeg får tungen boret godt ind i kulturens sprækker, ja. Så synes jeg, du skal skrive det. Den hvordan synes jeg, var det med tungen? Hvordan? Hvorfor? Min skarpe tunge. Er det skarpe, altså det, du siger? Sådan. Ja. På trods af, at jeg faktisk selv har et meget kort tungebånd. Mm. Se en gang. Gud, du kan næsten ikke have jeg kan slet ikke stikke tungen ud af munden. Nej. Det er ligesom en alligator. Det vidste du ikke. Nej. Alligator kan heller ikke stikke tungen ud af munden. Ja, det kan Kirsten Birgit heller ikke. Nej. Kulturens alligator, Kirsten Birgit. Når jeg først bider mig fast, så begynder jeg bare at rotere, indtil jeg flår kødet af. Ja. Brug det, hvis du vil. Men du kan jo også være barmhjertig. Nej, det kan jeg ikke. Jo, hvis der er noget godt. Hvis der er noget, der fortjener og få ros med på vejen, så giver jeg det gerne. Men det. En alligator laver ikke et godt bytte. Jeg har engang set en alligator svømme over en sø med en trane på hovedet. Hvis det ikke er barmhjertighed, så ved jeg da ikke, hvad det er. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Det vil jeg notere, det vil jeg kan få det med alligatoren med. En alligator, ja. Mm-hmm. Hvad har vi i dag egentlig? Der er noget med Dan Jørgensen. Han forklarer, jeg tror det er til BT, at den der madtænketank, som han har betalt 1 million kroner for, den faktisk er pengene værd. Jeg troede kun, det kom frem til 3 ting. Var det ikke de der 3 kostråd? Jo, men der er meget mere. Det bile kostråd. Hvad? Der er meget mere. De har lavet en rapport på 27 sider, og så har de holdt nogle debatter rundt omkring i landet. Og så er det noget med, at der kommer noget altså konkret politik på baggrund af det, de har snakket om. Altså på et eller andet tidspunkt, så altså, det er det, de er i gang med at finde ud af nu, hvad det så skal være, det der konkrete politik. Men der kommer et eller andet, altså rapporten der bliver ligesom brugt som sådan afsæt til at finde på et eller andet. Altså så det er pengene værd, siger han. Mm. Hvad?
Så det har kun kostet 1 million kroner at skrive en 27 sider lang rapport. Og klar, hvor mange sider jeg skriver om dagen, Rasmus? Nej. Er bidende skarp journalistik? Nej. Med flere og meget vigtigere pointer, end de der 25 foodies har fundet ud af. Ja. Men det skal jeg ikke have en million for. Men debatter rundt omkring i landet, hvor der har været flere hundrede mennesker. Hvor vi diskuterer maden. Hvad kunne man putte en broccoli ned i? Nej. Mm. Det giver jeg ikke en skid for. Det kan jeg lige så godt sige. Den mand irriterer mig. Men nu må vi jo se, hvad de kommer med. Ved du hvad? Han har fundet ud af, at han har brændt nallerne på den der, og så har han gået tilbage og sagt, vi må sgu finde på noget mere. Vi kan ikke sige, at det her, det har kostet en million. Gordon, så Gordon, Dan Jørgensen, spurgte han ned. Hvor herre bevares, givet 25 af sine bedste venner en million kroner for at sidde i rundkreds. Ja. Som om de sad om et lejrbål og diskuterede snobrød. Mm. I plenum. Hvor herre bevares. Jamen altså, på en eller anden måde, whatever it takes, ikke? Altså, nej. Nej, det er ikke, jamen, altså, det er ikke statens opgave at lave formynderisk politik, der skal fortælle folk, at de skal spise en rosin. Nej. Jeg har til gengæld en meget sjov analyse. Ja. Det er Anders Fogh. Ja. Er han på vej tilbage? Jeg tror, vi er på vej i krig. Vi er på vej i krig? Ja. Jeg tror, vi er på vej i krig mod Rusland. Mod Rusland. Ja, en stensikker politisk indikator på det. Anders Fogh har været ude og holde foredrag. Ja. Og kritiseret samarbejdspolitikken under 2. verdenskrig. Det har jo ikke så meget med Rusland at gøre, kan man sige. Hvad skete der sidst? Vi gik i krig. Hvad gjorde Anders Fogh der? Kritiseret samarbejdspolitikken under 2. verdenskrig. Og siger, at nu må vi tage ansvar. Og i gang med at varsle krig. Den synes jeg godt, vi kan spinde til, at vi er på vej i krig. Så fordi Anders Fogh taler om samarbejdspolitikken under 2. verdenskrig, så er vi på vej i krig? Det er bare sidst, han gjorde det. Så gik vi ind i en 10 år lang krig. Den her gang bliver det bare med Rusland. Jeg har været ude og grave alt mit sølv ned i haven. Du har gravet dit sølv ned i haven? Ja. Jeg gravede mit sølv ned. Hvor langt ned? 2 meter ned. Mm. Altså fordi du har en idé om, at der bliver krig? Det er ikke kun en idé. Det er en klokkeklar mavefornemmelse. Er det noget sølvtøj, eller hvad? Sølvtøj? Nej, det er sølvbar. Sølvbar? Ja. Jeg har stående på en palle ude i garagen. Du investerer slet ikke i edelmetaller? Nej. Det er uklogt. Det er uklogt. Hvad tror du, dine penge er værd, kammerat? Når først krigen kommer? Intet! Intet værd. Ingen gang det papir, det er tryk på. Jamen, jeg har slet ikke noget i overskud. Jeg lejede en Toyota. Jeg lejede en Toyota Hiace og kørte til Tyskland og købte 200 kilo momsfrit sølv. Kørte det op igen. Så har jeg til en rainy day, som man siger. Mm. Og nu ligger der altså ude i min have. Det må du ikke sige til nogen. For guds skyld, det må du ikke sige til nogen. Nej, ellers så render folk. Skal ikke have folk rendende rundt derude med sådan en metaldetektor for at stjæle Kirsten Birgits sølv. Jeg vil jo egentlig faktisk heller ikke vide det, kan man, altså. Nu hænger jeg jo på den. Hvis der kommer nogen med en metaldetektor, så holder jeg dig ansvarlig. Men kan du ikke Hvis du har pippet. Jamen, jeg siger ikke noget, men jeg vil da helst ikke vide det, egentlig. Jamen, nu ved du det. Nu er vi i det her sammen. Mm. Vi skal også have steppet vores mentiforløb lidt op. Ja, jamen, jeg har tænkt over. Du skulle tænke over, hvordan du kunne være lidt mindre sammen med din familie. Ja, og det har jeg gjort. Godt. Jeg har ikke forstået, hvorfor. Endnu. Hvad har du kommet frem til? Jeg er kommet frem til, at altså, jeg kunne godt begynde at lyve noget mere. Godt, For min kone. Ikke? Hvordan? Altså, ja, jeg tænkte, at jeg kunne sige til hende, at vi har noget overarbejde. Ja. Ja. Det kunne jeg godt gøre. Skal vi lave et rollespil? Så spiller jeg din kone. Ja. Hvor alverden tror du skal ind? Hvor er vi henne? Altså, jeg forestiller mig, at jeg ringer. Nå, okay. Jeg kan ikke gøre det, hvis jeg skal se en i øjnene. Nej, det kan du vel ikke. Hallo, det er din kone. Ja, hej, det er Rasmus. Hvorfor er du ikke hjemme nu? Det er fordi. Ungerne skriger, der er ikke lavet mad. Men Kirsten Birgit siger, at vi bliver nødt til at se på en sag. Jeg vil skide på, hvad Kirsten Birgit siger. Må jeg snakke med hende? Ja. Værsgo. Så skal du lade, som om du er mig. Dig? Ja, jeg er jo i forvejen din kone. Så nu er jeg Kirsten Birgit? Ja.
Det er Kirsten Birgit. Hvad i alverden er det? Hvad mener du? Hvad i alverden er det? Hvorfor laver din stemme så dyb? Du har jo en lidt dyb stemme. Bare fordi, at jeg er en autoritet over for dig, så har jeg altså ikke en dyb stemme. Okay, så... Nå. Det er Kirsten Birgit. Ja, goddag, Kirsten Birgit. Det er Rasmus Bruns hystadekone. Ja. Hvorfor er han ikke hjemme endnu? Vi har simpelthen så travlt her, at... Ja, så vil jeg sige, hvad rager det dig? Så, sig det. Hvad rager det dig? Ja, han er min mand. Ja, det kan jeg godt forstå, men har du en affære med ham? Det har jeg ikke. Han går og drømmer om dig om natten. Det tror jeg ikke, han gør. Det kan jeg ikke forestille mig. I nat vågnede han op og skreg mit navn. Ah, det må være en anden Kirsten. Det kan jeg... Nej, det vil jeg ikke sige. Det gør han ikke. Han drømmer ikke om andre kvinder end selvfølgelig dig. Gør han det. Det vil jeg da gerne indrømme, at jeg har en tiltrækkende effekt på mænd. Jo, men jeg tror og jeg ikke... Og hvad så vil jeg sige? Jamen, jeg vil jo ikke vågne skrine op og råbe dit navn. Påstår du, det har du ikke gjort? Hvor ved din kone det ellers derfra? Men det er jo noget, du finder på. Rasmus, helt ærligt. Kom nu lige ind i lejen. Man siger ikke nej i impro. Nej, okay. Hvor var vi? Der er nyheder nu. Nå, ja, men så har vi noget med Dan Jørgensen, vi har Anders Fogh, og så du har snakket om noget med lystfiskeri. Ja, det er altså en spøjs historie. De snyder helvede til i dansk kompetitiv lystfiskeri. Jeg har skrevet en historie på dig. Det er knippet. Det er godt. Jamen, så er vi på om 10 sekunder. Allerede få minutter efter, der var en stor konkurrence, der gik i gang godt. En, der kom hen med to store havøder, og så han lige havde fanget dem. Ej, det er da morsomt. Ja, det er meget skægt. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Dan Jørgensen i forsvar for sine tre kostråd. Troede I virkelig, at jeg havde brugt 1 million kroner på 3 kostråd? Nej. Jeg har skam fået meget mere for pengene. Det kan jeg godt love jer for, siger fødevareminister Dan Jørgensen, der skal i samråd for at forsvare. Han har brugt 1 million kroner på at bede nogle foodies om at finde på 3 kostråd, som danskerne kan leve efter, hvis de altså tjener lige så godt, som han gør. Dan Jørgensen forklarer til BT, at hans madtænketank også har skrevet et 27 sider langt dokument, og at der er blevet holdt nogle debatter. Vigtigst af alt, så bedyrer ministeren, at der nok skal komme nogle politiske tiltag lige om lidt. Ja, I troede da ikke, at jeg havde brugt 1 million kroner af skatteydernes penge på 3 ligegyldige kostråd. Nej, for katten, der kommer også noget politik. Jeg skal bare lige finde på, hvad det skal være for noget politik, udtaler Dan Jørgensen til den korte radioavis, mens han ligner en, der skraber pus ned fra loftet. På spørgsmålet om, hvorfor Dan Jørgensen kun fremlagde de 3 kostråd, hvis madtænkesangen i virkeligheden var kommet frem til meget andet, svarer han, skal vi ikke tage en selfie og glemme det hele? Anders Fogh-teorien varsler krig. Det er et velkendt fænomen, der tidligere statsminister og nuværende foredragsholder i skattely, Anders Fogh Rasmussen, tager et opgør med samarbejdspolitikken under 2. verdenskrig, når det er ved at være tid til at drage i krig. Det mener flere politiske kommentatorer, der forudser, at en krig mod Rusland er endnu tættere på end først antaget. Vi ved alle sammen, at når svalerne flyver lavt, bliver det regn, men når Anders Fogh kritiserer den danske underkastelse over for nazisterne, så plejer vi altid at gå i krig uden FN-mandat, umiddelbart lige efter, udtaler politisk kommentator Asger Rostrup til den korte radioavis. Forudsigelsen kommer efter, at Anders Fogh Rasmussen talte til markeringen af 70-året for Danmarks befrielse. Her kommer han endnu en gang med en usædvanlig skarp kritik af de danske politikers føjelighed over for Nazi-Tyskland og opfordrede danskerne til at kæmpe for de vestlige værdier. Den er stensikkert. Jeg skal i hvert fald ud og begrave sølvtøjet ned i baghaven. Når jeg kommer hjem, udtaler Asger Rostrup roligt til den korte radioavis, hen han stikker i rand og tilføjer, russerne kommer, red jer selv. Alt hvad du troede, du vidste om kompetitiv lystfiskeri, kan vise sig at være løgn. Omfattende snyd i kampen om flere hundrede tusindvis af kroner i præmiepenge viser sig nu at være virkeligheden i den stærkt kompetitive verden af professionelle lystfiskere. Det afslører Aarhus Stifttidende efter at indehaver af og arrangør af Greibiksen i Tries årlige fiskekonkurrence, Ronny Knappe, forleden tog en lystfisker i at komme med søforklaringer, da han præsenterede 2 store havørreder som præmiefangst allerede kort efter konkurrencestart. Han kommer kort efter konkurrencen er begyndt at præsentere en fangst i form af 2 meget store havørreder. Men mine kontrollanter fatter hurtigt mistanke, da de kan se på fiskene, at de har været på land i flere timer, fortæller Ronny Knappe til Aarhus Stifttidende. Manden blev først tilbage, forsøgt tilbageholdt, men stak efter at have bedt om at låne et toilet af og løb hen til en bil, der ventede på ham.
Det underlige er, at han vandt en stor fiskekonkurrence på Fyn for et par uger siden, afslutter Ronny Knappe til Aarhus Tiftstidende og tilføjer til den korte radioavis. Der hev han en blåfinnet tun på 650 kilo op af det sydfynske øhav. Måske burde vi have fattet mistanke dengang. Dermed melder lystfiskersporten sig ind i en stolt og lang række af sportsgrene, gennemsyret af snyd og fusk. Cykelsporten, der har været medlem af den eksklusive klub siden Festina-skandalen i 1998, byder lystfiskerne velkommen. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Sådan der. Altiders. Hvor kom vi fra i telefonsamtalen? Nu har jeg sagt, at du har drømt om mig. Jamen det har jeg ikke. Og så siger du. Men det har jeg jo ikke. Nej, hvad var det, du svarede? Nej, det er det, at du så skal sige som mig. Åh, hvad var det? Skal vi starte forfra i den samtale? Ja, det tror jeg, vi skal. Hallo? Men hvem var det jeg nu? Er jeg Kirsten Birgit? Eller skal jeg starte med at være mig selv? Ja, du skal starte med at være dig selv. Ja, okay. Så er jeg ja, din gode. Ja, okay. Hej, skat. Ja, må jeg lige have lov til at tage telefonen? Det er dig, der ringer til mig. Nej, ja. Det er mig, der ringer til dig. Det har du da ret i. Okay, ja. Ja, hallo. Hej, skat. Hvorfor i alverden er du ikke kommet hjem endnu, Rasmus? Det er, fordi vi har noget overarbejde. Det er drønvigtigt. Har du en affære kørende med Kirsten Birgit? Det har jeg ikke. Må jeg snakke med hende? Ja, det må du da gerne, for der er ikke noget at skjule. Godt. Så giver jeg telefonen. Det er Kirsten Birgit. Kan du ikke... Altså, hvad er det der med den dybe stemme? Kom nu lidt op i gear. Lyd det, som mig. Det er Kirsten Birgit. Ja, det var faktisk meget god. Det er Kirsten Birgit. Det er Rasmus' kone. Ja. Hvorfor kommer han ikke hjem? Fordi vi har noget overarbejde. Hvad er det for noget overarbejde? Det er noget med Dan Jørgensen. Ja, det kunne det faktisk godt være. Den er god nok. Ligger I og boller ude i kopirummet? Hvad i alverden ravde dig? Sådan, Rasmus. Nu er du ved at komme i karakter. Ja. Godt. Ja, han skal hjem og lave mad. Det er det, der rager mig. Og ungerne hyler. Så vær med at passe dem selv, Kælling. Kom nu. Jeg behøver ikke sige Kælling. Det vil jeg sige. Og jeg er jo dig, så det kan jeg godt sige. Så vær med at passe dem selv, Hvad Kælling. Mener du med det? Jeg skal da have hjælp til at passe mine børn. Det er dig, der er på barsel. Lad os lige blive enige om sådan, det. Sådan! Kom ja, så! Ja, lad os lige blive enige om, det er dig, der er på barsel. Hvad bilder du derinde, Kirsten Birgit? Må jeg tale med min mand igen? Næ, vi er ikke færdige os to. Godt. Jeg kan fortælle dig, at din mand, han sidder herinde og knokler dag ud af dagen. Sådan! Han møder klokken 5 om morgenen. Ja! Der blev jeg sat på plads. Ja. Du skal bare opføre dig lidt mere ligesom mig. Kan du mærke, hvordan det hjælper? Jamen, jeg ved ikke, hvordan du reagerer på det jo. Det tør hun ikke sige noget til. Det lover jeg dig. Det handler om, i et parforhold handler det om at råbe højst. Okay. Men det var jo, hvad var det, jeg kom fra? Jamen, det var jo min løsning her med, at jeg vil begynde at lyve noget mere for min kone. Ja, for at slippe af med hende. Altså, for at lade være med bare... at tilbringe så lang tid derinde sammen med hende. Men formålet er jo, at jeg skal have mere tid for mig selv. Er det ikke korrekt? Jo. Du skal have mere tid for dig selv. Godt. Må jeg så lige stille et spørgsmål til dig? Ja. Hvad er det, jeg skal bruge den det tid siger til? Jens Arnsen jo selv. Jamen, hvad... At problemet kan være, at du har brugt for meget tid med din familie. Kan du slet ikke huske vores lektioner? Jo, men han siger ikke, hvad det er, man skal bruge tiden til. Altså, hvad er det, jeg skal bruge den tid til, som jeg får for mig selv? Til at finde ud af, hvad du vil. Med hvad? Med dit liv, Rasmus. Med mit liv. Okay. Så har jeg en anden idé. Jeg kunne også forsøge at lokke hende til at besøge nogle veninder. Noget oftere. Det var da en glimrende idé. Ja. Har hun nogen veninder? Hun virker altid ret irriterende. Hun har masser af veninder. Hvorfor snakker du om? Hun virker bare som sådan en rigtig kælling. Vi har aldrig snakket om hende. Du kender hende overhovedet. Jeg har lige ikke hørt hende tale telefon. Du ville ikke tale med hende, dengang vi var i Zoologisk Have sammen. Vel? Er vi ikke enige om det? Hvad skulle jeg tale med hende om? Hvad har vi til fælles? Ja, det... Hun er da også en driftig kvinde. Hun er læge. Hun har taget en uddannelse som læge, og så skal man respektere hende. Hvad har hun bedrevet? Hvor mange har hun dræbt? Hvor mange er der døde i hendes hænder? Ja, det er ikke nogen. Nej, ikke endnu. Det kommer til at ske. Kunne vi lige få det her på plads? Altså, det er et forslag, jeg har om, at hun kunne besøge nogle flere veninder. Møder, hvor man sidder Kirsten. Og kigger på to og to. Undskyld, ja?
du har givet mig lektier for. Ja. Jeg står her og fremlægger dem. Ja, hvad så? Jamen, så kunne jeg sige, kunne du ikke tage ud og besøge nogle veninder? Nej, jeg vil ikke. Vi skal være sammen. Vi skal ud og se kirsebærne blomstre ude i Bispebjerg. Jo, men jeg havde tænkt, at det kunne være godt for børnene at besøge nogle af de veninder, du har, som også er børn. Uden mig. Mm, den har du virkelig tænkt over. Ja. Flot, Rasmus. Godt arbejde. Tak. Og så har jeg... Så synes jeg, du skal gå hjem og sige det til din kone i dag, og så hører vi i morgen, hvordan det er gået. Ja, det kan vi godt. Er det en glimrende idé? Jo, jeg har lige en sidste. Altså, det er simpelthen bare at forhandle. Det skal du ikke gøre. Du skal bare sætte foden ned og opføre dig som en mand. Jo, men jeg kunne godt sige, hvis jeg nu tager børnene i dag, så kan du være ude for dig selv alene, og så kan du gøre det samme for mig i morgen. Nej, det er ikke noget, det er ikke til forhandling. Du skal bare sætte foden ned. Du skal begynde at vende skuden. Mm. Du har for længe været under tøflen. Hvad det er den for en jeg. Historie, der ligger bagved, så er det ofte en person, som ikke er vant til møder, hvor man sidder og bliver kigget på to og to og bliver set dybt i øjnene. Vi kan jo slet ikke nå nogen af de steder hen her nu, hvis der er noget omkring din virkelighed, som ikke fungerer. Det vil sige, at du nu, uagtet at Menti ser på dig, det er lige præcis det, der er ideen, for at se, hvad sker der, når du går ind i den scene, som Menti har talt om. Prøvede du også at være ved din far, eller prøvede du at hjælpe din mor, som var ulykkelig? Eller kunne du ikke holde noget af det ud, så du endte dig og fortrak dig op til noget computer og op på værelset? Det er faktisk dig, det, der har været som har været en far for din far. Men hvordan i verden kan det lade sig gøre det alene? Gør man det alene? Menneskelig forvandling. Kirsten? Sker rigtig meget. Kirsten? Fordi en stiller spørgsmål. Kirsten? For kuldegysninger, hver gang jeg ser den. Han er en genial mentor. Han er mentorenes mentor. En alfa-mentor. Ja. Vi skal videre med forløbet i dag, Rasmus. Vi skal lave et brætspil. Vi skal lave et brætspil? Vi skal lige... Altså, skal vi lave det fra bunden? Vi skal ikke opfinde vores eget brætspil og sælge det til Hasbros. Nej, det skal vi ikke. Vi skal lave et udviklingsbrætspil. Prøv nu lige at høre her, hvad Jens Andersen siger. Ja. Ikke er et driftigt liv. Mennesker, som har svært ved livet, behøver faktisk ikke at være skadet i DNA'et. Du behøver ikke at være skadet i DNA'et. Men faktisk skadet i det familiære. Mm. Rigtig mange skolelærer kender godt rundt omkring i landet. Børnene er de såkaldte nomadefamilier. Det er sådan en som dig også, Måske. Som du har ledet nomadefamilier. De larmende er jo nemt at få øje på. Mm. De er stille. De er meget, meget stille. Mm. Der skjuler sig, der ikke skal ind i noget, er svære. Man kan faktisk glemme dem. Bare roligt, jeg glemmer ikke dig, Rasmus. Kommer til at møde. Kan vi lige høre det her? Nogle børn af nomadefamilierne, eller som jeg selv. Jeg er barn af en alkoholisk, pæn familie. Der var pH-lamper og ægte tæpper. Mm. Men et barn, om det bliver slået til morgenmad, om det er for lathed til eftermiddagskaffe. Godt billede. Om der er psykisk sygdom, eller hvad der end er i et hjem. Han er intens. Man outer ikke sine forældre. Aldrig. Så det nytter ikke noget at spørge Menti, nå, hvordan går det så? Og hvad? Der er rigtig stor sandsynlighed for, at du får men det kører meget godt i øjeblikket. Og han spiller fremad. Kigge eller sådan noget. Men der er stor sandsynlighed for, at du får en pæn historie. Mm-hmm. Og det er jo fint, at man er solidarisk, men det er ofte også den solidaritet, som har skadet Menti. At flytte Menti væk fra den grænseløse hjælp til sine forældre, og fuldstændig undergivende rolle for at holde sine forældre oppe. At være, med mit ord, et radarbarn. Det kan du hjælpe med ved, og jeg har taget en spilleplade med, ved at måske ikke bare sidde og snakke, nu skal men du ved at nu en spilleplade. Be Menti om egentlig at tegne på den her spilleplade. Følger du med, Rasmus? Jeg prøver at forstå det. Forestille sig af, det var et billede af Mentis
barndoms hjem. Mm. Og så har du nogle spillebrikker, og det er no big deal. Og vi siger, at det her, det er din mor. Hvordan, den røde dut. Da du var en lille mutski, eller hvad er det, du kommer fra? Det synes jeg lige, vi skal se på. Mm. Hvor var så din mor i den her familie? Var hun sådan ligesom læg midt til, hvor han i familien for at holde øje med dem alle sammen, eller kunne hun ikke rumme det, og var nede i et hjørne, og nej, jeg vil ikke forstyrres? Mm. Hvor var det sådan, din mor, havde hun overblik, eller havde hun næsen ud af, eller var hun ind og ud? Eller prøvede hun her, som jeg prøver her, at få overblik? Det næste spørgsmål er rigtig godt, og desværre ret skræmmende i sin besvarelse, det er at sige, hvis nu denne her er din far. Det er din far, hvor var din far henne, da du var barn? Hvor var han i familien? Stod han tæt op af din mor, og de var ligesom sammen, eller? Mm. Eller var han en, der faktisk hele tiden ikke kunne holde kællingen ud, så han hele tiden ville være væk? Mm. Var han væk? Var han der overhovedet slet ikke? Eller ligger han et sted og skæler alle de andre ud? Hvor er din bror? Hvor er din bror henne? Hvor var han i det her? Har du prøvede han at komme tæt på far og hjælpe ham? Og hvor var du henne i hele det her menageri? Prøvede du også at være ved din far, eller prøvede du at hjælpe din mor, som var ulykkelig? Eller kunne du ikke holde noget af det ud, så du gemte dig og fortrak dig op til noget computer og op på værelset? Mm. Lav en familieopstilling på et bræt med nogle dutter. Og bed Menti om at finde ud af, hvordan var det, hvis du skulle tegne din familie? Og hvad ville være drømmen, der ville have været helt anderledes, som er det, vi sammen prøver på at få lidt orden på i dag. Nu går han. Kirsten, jeg fatter simpelthen ikke, at nu du ikke han. Kan... Vent nu, går med så den er færdig. Nu gik han med familien. Altså, jeg fatter simpelthen ikke, at du ikke kan se, hvor latterligt det er. Jeg kan godt forstå, at det er ubehageligt for dig at se virkeligheden i øjnene, men vi skal have lavet et billede af din familie, og dengang du var en lille mutski. Og dengang du var en far for din far. For det har du nemlig sagt, du var. Men vi bliver nødt til at gøre det efter nyhederne, for der er nyhederne om 2,5 minutter. Har du hørt, at Johanne måske ryger ud? Ja. Har du? Ja, jeg har hørt det. Jeg ved det godt. De har et rotationsprincip. Ja, det er rigtigt. Kom, forklar mig det. Jamen, de skifter jo bare formanden ud. Det hedder jo ikke en formand i Enhedslisten. Det er ikke formand. Det er spørgsmål, om man ikke kan stille sig op på folketingsvalget, hvis man har siddet i Folketinget mere end 7 år. Og det har Johanne. Og hvis hun ikke kommer ind, hvis der ikke bliver udskrevet valg inden 40 dage, inden det næste årsmøde på Enhedslistens generalforsamling, så får hun ikke lov til at stille op på folketingsvalget. Nej. Hun fik 42.000 personlige stemmer i 2011. Det er et hammerslag i ansigtet på Enhedslisten. Hun er mere populær end politiet. Det vidste du måske ikke. Og så er der fotofælderen, de virker i. Mm. Fryd og fryd. Men det skræmmende er det, de har tænkt sig at erstatte det med. Kirsten, det der mentorforløb der, altså jeg... Rasmus, jeg forstår godt, at du værger dig som en fed knægt til idræt. Men du bliver nødt til at gå igennem det her og vise din fedladende, flommede krop i fællesbad. Jo, men... For at du kan få det bedre med dig selv og tabe dig og blive bedre menneske. Hvorfor går han ligesom ud fra, at alle mennesker har et eller andet fuldstændig tragisk baggrund, og man er nomadefamilie, fordi man... Man er mentee. Så du påstår over for mig, at du ikke har noget med familie? Ja, det tør jeg godt at påstå. Hvor mange gange har du flyttet i dit liv? Ja, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5. 3, altså 3, 4, 5 gange. Er det 3 eller 5 gange? Ja, det er vel 5 gange. Og I flyttede for at undgå kommunens blik? Nej, det... I flyttede rundt Falster, så Nordjylland. Nej, så Sønderjylland. Nej. Så Kronjylland. Nej, så tilbage. Nej. Til Sydfyn. Jeg har vokset op i Klampenborg. For slip. Hvad? Jeg har vokset op i Klampenborg. Nå. Men der kan også godt det være... Det er ikke min familieslutning, jeg til det her. Der kan også være tugt. Der kan også være tugt i de fine familier. Det hørte du selv, han sagde, hvor der er
ægte tæpper og BH-lamper. Ja, men vi er på nu, Kirsten. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Venstres folketingsgruppe misunder Enhedslistens rotationsprincip. Enhedslisten vil på grund af deres rotationsprincip miste deres mest populære politiker, Johannes Schmidt Nielsen, hvis der ikke bliver udskrevet valg, inden der er gået 40 dage. Partiet laver nemlig hvert år på deres årsforsamling listen af opstillede kandidater for partiet. Dog kan man i Enhedslisten ikke blive opstillet til Folketinget, hvis man har været på tinge i mere end 7 år, og det har Johanne Schmidt Nielsen. Så hvis hun skal blive i Folketinget, så skal Helle Thorning-Schmidt altså udskrive valg inden dette års årsmøde i Enhedslisten, og det falder den 7. juni. Det er en regel, vi har lavet for at undgå at skabe en klasse af levebrødspolitikere, og den må jeg jo følge, siger politiets formand Johanne Schmidt Nielsen, der ifølge en undersøgelse foretaget af Norstat, som den eneste er som den eneste formand mere populær end sit parti, og dermed en kæmpe stemmeslure for Enhedslisten. Venstre, der har det diametralt modsatte problem end Enhedslisten og kæmper med en meget upopulær formand, viser nu interesse for at indføre rotationsprincippet i deres parti. Nu er vi jo ellers glade for levebrødspolitikere i Venstre, men det ville da være en kærkommen undskyldning for at smide Lars Løkke Rasmussen på porten. Den mand er en politisk tumning, visker rygdolkeren og mandslingen Christian Jensen, der skynder sig at tilføje, men vi står bag ham, hver og en. En for alle, og alle for Lars Løkke. Skulle Venstre vælge at indføre rotationsprincippet, så er det ikke første gang, et parti fra Blå Blok har ladet sig inspirere af Enhedslisten. Dansk Folkeparti indførte med Pia Kjærsgaard som formand det såkaldte omvendte rotationsprincip, hvor man aldrig skifter ud i folketingsgruppen, men jævnligt skifter ud i baglandet. Fotofælder virker ikke efter hensigten, men løsningen er lige om hjørnet, og den er større overvågning af bilisterne. Det kommer nu overraskende nok frem, at fotovognen ikke virker efter hensigten, hverken den officielle hensigt eller den uofficielle. Selvom politiet har rullet 75 nye fotovogne på gaden den 2. februar for officielt at skabe større trafiksikkerhed, uofficielt for at skrabe 1 milliard kroner mere ind til staten i bødeudskrivninger til borgerne, så virker planen ikke efter hensigten. Det siger civilingeniør Jonas Wiberg Johansen til Radio 24/7 Morgen. De knalder kort sagt ikke nok bilister, og fotovognene bevirker bare, at folk træder lidt mere på bremsen på den vejstrækning, hvor de står, forklarer han. Men løsningen er ifølge flere magtliderlige embedsmænd lige om hjørnet. Der er nemlig planer om at indføre gennemsnitsfartkontrol i Danmark. Det er en skidesmart teknologi, vi ved fungerer i verdens mest overvågede land, England, siger en adrenalinpumpet embedsmand fra Justitsministeriet til den korte radioavis. Han forklarer, at man bare skal sætte kameraer op ved indgangen til forskellige zoner overalt i landet, der så fotograferer bilens nummerplader og regner den gennemsnitlige hastighed ud for en given strækning, og så udskriver den bare automatisk en bøde, hvis der bliver kørt for stærkt. Og så har vi jo også en mulighed for at overvåge præcis, hvor alle mennesker er henne hele tiden. Det er bare en ekstra appelsin i turbanden, afslutter han til den korte radioavis og skynder sig at tilføje. Nå ja, jeg har også fået at vide, at jeg skal huske at sige, at England er den land, vi normalt sammenligner os med. Jyden, han er stærk og sej, men ikke hvis han flytter til Sjælland. Det viser en ny undersøgelse lavet af Kommunernes Landsforenings nyhedsbrev Momentum blandt offentlige ansatte i alderen 18-49 år på baggrund af tal fra Danmarks Statistik. Hvis en jyde pakker kufferten og rejser over Storebælt, øger han dog sit sygefravær med 0,1 dag om året, mens en sjællander, der bosætter sig i Jylland i gennemsnit, får 1,1 sygedag mere om året. Ligegyldigt hvilken side af bæltet jyder bor på, så er jyden dog mere stærk og sej end dem fra Sjælland. Og det skyldes ifølge en antropolog, at jyder har noget, der hedder en arbejdsmoral. En jyde i København har dog lidt mindre arbejdsmoral end en jyde i Jylland, og det findes der ingen forklaring på. Men vi ved faktuelt, at en københavner i Jylland har lidt mindre arbejdsmoral end en københavner i København. Men det har vi heller ikke nogen forklaring på. Har I spurgt Henrik Byager, udtaler antropologen til den korte radioavis. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra Henrik Byager, da han i øjeblikket er, citat, simpelthen så syg med influenza og ikke har lukket øje hele natten. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Må jeg lige spørge om noget, Kirsten? Altså, ham der er Jens Arnsten. Vi er enige om, at han er skuespiller. Hvad er det, du laver? Jeg kommer over til dig. Hvorfor? Fordi vi skal lege familiebrætspil. Okay. Her foran dig, Rasmus. Jo, men det var bare lige det der med Jens Arnsten. Hvad er der? Altså, han er skuespiller. Ja, han er skuespiller. Han er overhovedet uddannet og til... Og intens. Ja, han er meget intens, men er han overhovedet uddannet til at udtale sig om sådan noget? Uddannet, smuddannet. Han har gået på livets skole. Tror du ikke, han har lært noget af at spille så meget karakterskuespil?
Tror du ikke, han ved, hvordan det er at være en mutski? Ja, en så, lille mange, mutski? Så mange roller har han sgu da ikke haft. Nu stopper festen simpelthen. Hvad ved du om det? En mand, der kun har været i teateret for at se dyrene i Hakkebakkeskoven? Altså, jeg kan huske ham fra Matador. Og senest filmen Grev Axel. Det er sgu da ikke nogen... Det er da en glimrende kostymedrama. Ej, det ved jeg ikke. Fint nok. Det er fordi, han er teaterskuespiller. Han har været på Det Kongelige i en årrække. Ja. Lad os se her. Okay. Her har vi nogle glas. Ja. Gider du godt at rette dig op? Ja, ja. Det er ikke til at holde ud. Nej. Og se på sådan en, der står og krummer ryggen. Nej, okay. Her har vi nogle glas. Ja. Vinglasset. Det høje vinglas. Ja. Her, det er din far. Okay. Det er buttet rødvinsglas her. Det er din mor. Ja. Og så har vi... Har du nogen søskende egentlig? Ja, han står på. Det er ham her. Det er dessertvinsglasset. Og så min lille mutski her. Det er dig. Mm. Lille mutski i snapseglasset. Ja. Det er dig her. Ja. Kig på dig selv. Jeg kigger på det. Hvor var din mor henne, mutski? Dengang du var lille. Skal du tage vinglasset og placere det så på pladen? Så tager jeg vinglasset, ja. Okay. Inden for hvad? Ja, inden for den firkant brætspillet er her. Men... Stod hun inde i midten og var... Og hvor hun kunne se alle? Eller lå hun nede i kælderen og var ked af det? Nej. Jeg tror, hun stod i midten. Havde I ingen første sal? Jo. Var hun aldrig deroppe? Jo. Sådan ved aftentid, når vi sad og så fjernsyn sammen, måske. Hvor er hun nu? Nu stiller du hende lidt ud i kanten i periferien. Jeg har svært ved at forstå det. Men altså, hun... Sæt nu din mor et sted, ja, okay, hvor hun var. Undskyld, men... Ja, det er en metafor. Er det i forhold til vores hus, eller er det i forhold til, hvor hun er henne i vores... Du skal forestille dig, at familie. det er grundplanet i dit hus. Okay. Og så skal du sætte hende... Men det også er et følelsesmæssigt epicenter. Jamen, passer nu bare din jamen, mor. Jamen, hun lavede meget mad. Så ude i køkkenet med ja, hende. Ja, i køkkenet. Der stod hun og var ulykkelig. Nej. Og du vidste ikke, hvordan du skulle håndtere det. Hvad mener du? Så nogle gange så kom du hen til hende, men så vendte hun ryggen til dig, og sagde, jeg vil ikke have noget med dig at gøre, Mutski. Nej. Sådan er det ikke. Men det var ofte, jeg kom hen og spurgte, hvad skal vi her spise? Og så sagde hun, hvad rager det dig? Stik ned og hente nogle smøger til mor. Nej, så sagde hun, vi skal have lasagne for eksempel. Så kunne jeg sige, men jeg er sulten nu. Stod hun og røg dig lige op i hovedet? Jamen det, man røg jo meget dengang. Tabte hun nogle gange asken ned i lasagnen, fordi hun var fuld? Nej. Hvorfor siger du det der? Hvor meget drikker din mor? Ej, vil du stoppe nu, Kirsten? Altså, vil du påstå, at hun slet ikke drikker? Et glas rødvin til maden. Og hvor er din far henne i alt det her? Han sad ude i bilen ude i garagen og ventede på at gå ind, fordi han ikke kunne holde ud at være sammen med. Vi havde ikke nogen garage. Men han kunne måske sidde ovenpå og arbejde. Hvad lavede han? Folkeskolelærer. Nå. Der kunne være, der skulle rettes nogle stile eller et eller andet. Hvad underviste han i? Dansk. Engelsk. Og så nogle gange, så kom han ned af trappen, og så sagde han, hvor fanden er maden henne, Kælling? Skal du have et par på lampen? Og så stod du der. Nej. Imellem din mor og far vidste ikke, hvor du skulle gå hen. Og så gik du ud. Nej. Op på dit værelse. Op Nej. Til noget med noget computer. Altså, jeg boede ikke ovenpå. Jeg havde nede i kælderen. Og så gik du derned og røg has. Nej. Altså, nu er vi ude i køkkenet, ikke? Jeg kommer hen til min mor og spørger, om hvad skal jeg spise? Så stod du inde i hende. Puffer til hende. Fordi du er frustreret over, at du ikke får opmærksomhed nok. Du reagerer udad. Du er udadreagerende. Nej, det er ikke... Og så kommer din bror ind og siger, du skal sgu ikke slå mor. Nej. Og så kommer I op og slås. Hey, hallo, er det min familie? Eller og så det... inviterer din mor og far betalende gæster ind for at se to brødre slås. Kirsten, du er ude på et Jens Hart-skorplan, altså. Så vis mig, hvad der skete. Men, det er din far? Ja, det er min far. Ja, han kom jo ned, når vi skulle spise. Men hvor står han hen? Står han hen ved siden af din mor? Af dit team? Ja, ikke lige når hun lavede mad. Altså, det var hendes opgave lige der. Så ordnede han strenge kønsrollemønstre. Han var journalist, din far.
Han undertrykte kvinder? Overhovedet ikke. Og det har du lært fra ham? Nej, men de havde bare en... Der var nogle ting, som han lavede, og nogle ting, som hun lavede. Altså, hun kunne godt lide at lave mad, så hun lavede mad. Har du nogensinde set din far slå din mor? Nej, det har jeg da ikke. Har du nogensinde været en far for din far? Har du nogensinde været en far for din far? Ja, altså... Okay, de blev skilt på et tidspunkt. Ha! Der var den! Men... Og så vidste du ikke, hvor du skulle gå hen, og hvem du skulle lave alliancer med. Jo, det vidste jeg godt. Og din mor sagde, din far er dum. Og din far sagde, din mor er dum. Nej, overhovedet ikke. Det var i alt fred og fordragelighed, og han flyttede lidt længere ned af vejen. Nej! Og jeg blev... Hvad? Så flytter han dog. Så er han jo ikke der. Nå, flytter ham lidt længere ned ad vejen. Jeg vidste jo ikke, hvornår det var i det var... Hvor, ja, altså, jeg var 12-13 år på det tidspunkt, så... Lige hvor du er ved at forme din egen mandighed, så forsvinder det faderfiguren ud af dit liv. Ja. Så flyttede han lidt ned ad vejen. Sådan der. Og så skulle du til at være en far for din mor? En far for min mor? Og en far for din far? Nej. Og en far for din bror, som er din lillebror? Nej, altså det er min storebror. Han er 6 år ældre end mig. Nå. Hvad skete der så? Ja, hvad skete der så? Hvem kom så ned og spurgte, hvad der var til aftensmad? Var det dig, der fik den rolle, og den kunne du ikke magte? Ja, det var jo den, der var sulten, der og spurgte. Og så gik du herover, ned i kælderen, ned på dit værelse, og græd under dit Disney-tæppe. Ja, jeg gik ned i kælderen, og havde det ikke godt med mig selv. Og lavede noget med noget computer? Ja, jeg spillede computer. Og der sad du nede og lukkede dig mere og mere ind i dig selv. Og min storebror sad op på sit værelse og spillede computer hver for sig. Vi var begge to isoleret. Fordi I ikke kunne finde ud af at snakke med hinanden om det, der var sket. Ja. Det var jo det. Når jeg kigger i bagspejlet, så er det vel det. Og det har du aldrig fået bearbejdet? Åbenbart ikke. Og nu er du en stor mutski. Og du ved ikke, hvor du skal gøre alt dit sorg og alt din vrede. Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Det må du prøve at finde ud af, så. Ja, må jeg lige spørge, hvordan, hvis jeg lige må vende det her spil mod dig lidt. Her, det her store rødvinsglas, det er dig. Nej, jeg er det lille snapseglas. Jeg er en lille mutski her nu. Okay, så det er tilbage i tid. Okay, så er det høje glas her, det er Jens Birgit. Ja. Hvor står han henne? Han står midt i det hele, som et fyrtårn, en patriark i mit hjem, og jeg står ved hans side og holder ham i hånden og siger... Vis mig, hvad du har lært, Jens Birgit. Og det har han gjort hele mit liv. Og vi fulgte sad indtil 2012, hvor han døde på et plejehjem. Men har du så ikke indordnet dig hans verden, kan man sige? Nej, det har jeg ikke. Ja. Jeg har fået nogle værktøjer til at overleve her i livet. Okay. Og det har været godt for mig. Har du stået lidt i skyggen af ham, måske? Nej! Det har jeg faktisk ikke. Han har altid været stolt af mig. Og skubbet mig frem foran og se, hvad min datter kan. Okay. Har du været en far for din far? Ja, jeg har været en datter for min far. Jeg har da hjulpet ham med at flytte ind på plejehjemmet. Men det var også det. Jeg hyder faktisk nogle flyttefolk. Jeg gider ikke flytte selv. Det er simpelthen ikke en voksen person værdigt. Men du må have savnet din mor i alt det her, jo. Jamen, jeg kan jo ikke savne en, jeg ikke kender. Men du voksede op... Jens Birgit havde glimrende forståelse for den kvindelige cyklus, hvis det er det, du hentyder til. Ja, din... Og min pubertet førte han mig hårdfast op igennem. Men din mor, med stor forståelse... din mor døde jo i barselssengen, ikke? Jo, det gjorde hun, ja. Ja. Det er ikke nogen hemmelighed. Du må da have savnet hende. Nej, jeg kendte hende jo ikke. Okay. Jeg synes, du skal få bare bearbejdet dine traumer. Hvad var det... Altså, hvad er meningen med den her øvelse? Hvis jeg lige må stille bare lige et... Og finde der, hvor det går rigtig ondt. Tror jeg. Tror du? Du har været en far for din far. Ja, det har jeg jo. Det har jeg jo. Efter han flyttede lidt længere ned ad vejen. Jamen, det var sindssygt hårdt. Det er det jo. Skal vi komme videre i... Arbejdet måske. Måske kunne du tale med en psykolog om det der. Ja, det tror jeg da. Det er jeg da simpelthen nødt til. Jeg er jo et, du værdsætter et selv sygt ikke. Menneske. Ja, på mange måder. Ifølge Jens Arnsen. Ja. Og dig. Du er, nej, fordi det er ikke din DNA, der er skadet. Det er bare dig som person. Ja. Men du kan sagtens sætte plaster på såret. Måske.
Det går smule. Jo, og hvad er det, jeg har fået nu, undskyld? Du har fundet ud af, hvor den er gal. Jeg har fundet ud af, hvor den er gal, ja. Vi kører. Godt. Er det et minut? Hvad, Sissel, hvornår er vi på? Et minut. Et minut, ja. Lars Barfod. Det har været en sådan aubergine-emoji. Er det en lille sjovt? Men Lars Barfod forstår jo ikke stop nazi-islamisme. Nej, det kan jeg godt forstå. Den har vi også. Jeg har en med Nationalpartiet. Ja. De er trætte af kommunerne nu, fordi at Nationalpartiet ikke selv har handlet med rettidig omhu. De kan jo ikke få godkendt de der vælgererklæringer hurtigt nok. Nej, det er en meget langsomlig proces jo. Ja, men det er det jo for alle. Ja, det kan... skulle det være anderledes for dem. Det er derfor... Selv alternativet, som er en flok hasrygende kaospiloter, kan finde ud af at få hentet de vælgererklæringer ind i tide, så burde sådan et parti, mangfoldighedsparti, bestående af mænd fra Mellemøsten, skulle da også kunne gøre det. Ja. Vi er på om klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Lars Barfod er ikke klog nok til at forstå nazi-islamisme. Nu kommer det frem, hvorfor mange danskere har svært ved at forstå de konservative stop nazi-islamisme-kampagne. Man skal nemlig være ekstremt begavet for at få den til at give mening, eller som minimum bare lidt klogere end de konservatives tidligere formand Lars Barfod. Det kommer frem efter, at Lars Barfod til en paneldebat på Københavns VUC blev spurgt om meningen med stop nazi-islamisme-kampagnen. Her udtalte den tidligere formand, at han ikke kunne se det kloge i kampagnen, og at det jo ikke er alle, der er født med lige gode evner. Jeg har ikke evner til at forklare nærmere om visdommen i den markedsføring, udtalte Lars Barfod senere til Politikken. Det har de konservatives nuværende formand Søren Pape Poulsen dog. Kampagnen handler jo bare om, at vi langsomt har fået stjålet vores politik fra Dansk Folkeparti og Liberal Alliance, og vi nu er panisk angste for at ryge under spærregrænsen. Det burde da være tydeligt for enhver, forklarede formanden pædagogisk, så kampagnen pludselig gav fin mening. Aubergine-emoji forbudt på Instagram. Billeddelingsappen Instagram har netop gjort det muligt at bruge endnu flere emojis, når du lægger billeder op til glæde for dine venner og bekendte. Men nu kommer det frem, at Instagram netop har forbudt en bestemt emoji, nemlig aubergine-emojien, der forestiller en aubergine på sko. Årsagen er, at den kontroversielle aubergine kan bruges til at illudere det mandlige kønsorgan pikken. Det er nu faldet fødevareminister Dan Jørgensen fra brystet, der selv er hyppig bruger af både Instagram og aubergine-emojien. Det er et knæfald for junkfood-industrien af dimensioner. Det er simpelthen for dårligt, at man kan sende en pizza- og burger-emoji, men ikke økologiske aubergine-emojis. Jeg vil straks bruge min madtænkertank til at komme det her problem til livs. Hov, det var i øvrigt også derfor, at det blev så dyrt med de tre korsråd. Mit emoji-udspil var nemlig med i prisen, udtaler en oprøret Dan Jørgensen, imens han ligner en, der netop skal til at duellere en spaghetti-western, og tilføjer. Den aubergine-emoji er i øvrigt skide praktisk, når jeg skal lokke en lækker pige til at bolle med mig, efter jeg har varmet godt op under hende med mine moralistiske synspunkter. Nationalpartiet giver kommunerne skylden for, at de ikke selv har handlet med rettidig omhu. Selvom offentliggørelsen af præmiedigteren Yahya Hassan som spidskandidat for Nationalpartiet har skaffet de vælgererklæringer, partiet skal bruge for at blive opstillingsberettiget, så mangler en stor del af dem stadig at blive godkendt af kommunerne for at tælle med. Indtil videre er kun 9.800 af de 27.000 indsamlede erklæringer blevet godkendt, og det er for dårligt, mener formanden for Mangfoldighedspartiet, der indtil videre kun består af mænd af mellemøstlig herkomst. Vi har gjort, hvad vi kan. Nu står vi i en situation, hvor vi reelt set bare venter på, at demokratiet tillader os at stille op, siger en fornærmet Kashif Ahmad til Altinget.dk. Han forklarer yderligere til den korte radioavis, vi skulle lige overtale Yahya til at skaffe os de stemmer, vi skulle bruge først. Det har han gjort nu, og nu er det måske alligevel for sent. Vi kunne ikke have gået i gang før, fordi vi skulle nogle ting, som vi bare skulle, og lige nu er det bare pisseirriterende, at vi skal spille efter de samme regler som alle andre nystartede partier. Det er nok, fordi der er en diskurs i Danmark, hvor man ikke vil have, at brune mennesker lykkes med deres projekter, siger han til den korte radioavis. Formanden for Alternativet, der allerede for 2 måneder siden nåede de 20.260 vælgererklæringer, der skal til for at blive opstillingsberettiget i Danmark, har ingen forståelse for Kashid Ahmads kritik fra kommunerne. Vi lavede i Alternativet en ud-af-boksen brainstorm-kaos-pilot-idémøde, hvor vi kom frem til, at det vil nok være bedst, hvis vi handlede med rettidig omhu. Det kunne Nationalpartiet jo også bare have gjort. Men på den anden side, eller ja, de er jo brune, så man burde måske gå på kompromis med byråkratiet for deres skyld, siger Uffe Elbæk til den korte radioavis. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm.
Sådan, Kirsten, så er vi ude. Ved du hvad, Mutske? Jeg vil glæde mig til at høre, hvordan det går, når du konfronterer din kone i aften. Ja, det glæder mig til at høre i morgen. Held og lykke med det, ikke? Jo, tak skal du have. Det tror jeg, jeg får brug for.